God morgen derude. Velkommen til en ny video. I dag er jeg taget på en stor sø, Nordsjælland, sammen med min sømarker Mikkel. Han er vi lige ved at række til og gøre klar hernede. Og han har altså også kameraet med i dag, og der kommer noget film på et eller andet tidspunkt. Så hop ind på hans kanal, Fluefeber, og så se den. For han laver noget mere omkring det her aborfiskeri, som vi skal ud og dyrke i dag. Det er ikke noget, jeg har gjort ret meget i, så det er også derfor, jeg har lært mig med Mikkel. Og så fordi jeg skulle have ind til at sejle båden, så jeg kunne koncentrere mig mere om at fiske. Men vi skulle, Mikkel han er dygtig til aborfiskeri, vertikale jigning efter abor, så det glæder mig rigtig meget til. Så, og søen den står fuldstændig flot med tåge over, det er jo ligesom Pirates of Caribbean. Jeg er lidt bange for, at det skidt kommer op der, men jeg har Mikkel med, så jeg føler mig rimelig tryg. Så det bliver helt kanon. Vi glæder os, men nok sniksnak. Solen den er ved at stå op, og frosten den er ved at forsvinde bare en lille smule. Det er halvkøl i dag, men vi glæder os, og nu skal vi ud og se, om vi kan fange en abor eller to. Følg med derude. Holder vi simpelthen bare øje med ekkoloddet. Og lige så snart der er udslag på, så er vi klar. Domper ned med vores små jigs. Jeg bruger sådan en hvid her. Godt med vægt på, så jeg kommer ned og holde på den. Nu blæser det jo som i overhovedet ikke i dag, så det er ikke noget problem at holde på den. Kommer noget der. Så er det bare at dumpe i igen. Hvad ser du? Der er første arbor til mig. Det ser det blød ud. Ja, men det stanger også blød. Jeg tror ikke, det er så... Jo, jo. Jo, okay. Det er da. Jensen, Jacob. Det er da godvendigt. Det er da lidt. Ja, godt fisket, mand. Sådan, mand. Så kom vi i gang. Hva? Vi har ikke været ude så længe. Jeg slukker lige motoren her i gang. Der var slet ikke lige tid til at måle og veje eller noget som helst, fordi der er bare fisk på bunden nu. Så nu... Det er okay. Skal vi lige have det? Hvad siger du til det, Jacob? Ja, hvis det her det er en arbor, så er den stor. Den er på vej op, og jeg vil lige... Jeg har næsten troet, det er en gedde, det her. Jeg tror også næsten, det er en gedde, det der, faktisk. Men lad os lige... Jeg lægger lige kameraet, for vi tager ikke lige nogen chancer, hvis det er. Nej, så bare giv den lidt line og noget. Jeg havde jo også en på før, faktisk, ikke? Ja, der var sådan en. Som der også gjorde lidt... Eller det der, bare kort vej. Du har jo ikke forfang på eller noget, så det skal gå ret hurtigt, hvis du kommer herop. Det er en gedde. Prøv lige at se. Det er en god gedde. Okay, fisk. Okay. 5,7. Det er sgu da okay på UL-stang. Det må man da sige. Vel med dig. Det var sgu meget godt gået. 5,7 med net. Så lad os lige prøve at veje nettet. 5 kilo fisk. På UL-stangen. Det havde været fedt, hvis det havde været en 5 kilos arbor, ikke? Jo, det var, men det var altså under fuld indspænding opad, for jeg ville ind. Og det er nummer 2. Det er nummer 2 gedde, vi faktisk har fingre i dag, er det ikke? Det tror jeg næsten, fordi jeg mistede en. Ja, det var også en gedde. Så det var nok også en gedde, ja. Og pike fingers. Fedt. Tak for hjælp, Mikkel.
Fedt! Lidt. Så sluttede en mega fed fisketur på Esrum Sø. Yes. Hvor vi fik, jeg fik godt med fisk, og ikke de små, Mikkel fik de små. Jamen. Det var en af de få dage, hvor jeg... shinede i dag, faktisk. Det shinede for mig, så det er super fedt. Men som I kan se, Mikkel går med kamera, og Mikkel har også optaget i dag. Så nu er vi på vej over for lige at slutte hans film af. Det er jo ikke sådan, at når man skal lave filmen, så skal det hele tænkes igennem. Så nu er vi over på vej over for at slutte Mikkels film af. Tak fordi I gad så med. Husk at gå ind og abonnere på Mikkels kanal også. Der er i hvert fald lidt derinde. Der ligger noget derinde. Der ligger nogle fede videoer derinde. Men altså, jeg er blevet far i mellemtiden jo, og det tager meget tid. Det tager noget tid. Men nu ligger vi lidt pres på ham og siger, at vi glæder os til at se den video, han får klippet sammen herfra. Det bliver mega fedt. Men tak fordi I gad så med. Jeg håber, I vil se med mere derude. Husk at abonnere på kanalen, også på Mikkels, og skriv ind på hans kanal, at han skal være aktiv. Bare bombardér ham med beskeder. Ha' det godt, til vi ses i næste video.